Dope. Kom. Oh shit. Sit. Oh. Those tricks, bro. Those tricks, that booty. That booty, nope. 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 Hey alle sammen, det er Dr. Nuke her. Det her det er min første vlog. Det er en god start. Det er ikke min hund, det er DK's hund. Hvad hedder det? Jeg er hjemme hos ham lige nu, fordi det er jo bare mega sygt. Og vi skal til at lave noget morgenmad. For vi er jo lige dejligt sovet, egentlig dejlig morgen, det er sne udenfor. Det ved jeg ikke, om I kan se. Det er koldt. Så lad os få lavet noget mad. Er det? Nej. Hvad er det? Oh my god. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh wow. Oh. Det var skilles, bro. Hvor mange skal du have? 2. Pivspil. Ja, så er det så. Prøv at se, vel. Spændende, oh ja. Those precision skills, bro. Oh ja. Okay. Gør du det? Ja. Those skills. Okay, det ligner et bombelokum, altså det er helt sygt. Oh, that's very nice. Yeah, butter. Very nice. Very nice. Mom's very nice. That's very nice. Det er mit tyndskid fra i går. Så er det inde på toilettet med sådan en skål. En tillægglas. Tillægglas. Skal sgu da ikke tage så meget. Jeg er fucking ligeglad. I am the one. Oh my god. That's very nice. That's very nice. Nej, der er nok det der, tror jeg. Those precision skills, bro. Very nice. Det er måske lige rigtig meget, men selv at få på. Det er fint. Very nice. Nej, skal se noget nu. That's very nice. Oh, very nice. Oh, very nice. Vi får måske også noget juice. Oh, very nice. Very nice. Der er nok cola i stedet for. Det er sgu da også meget bedre, du. Vil du også have sugerør? Ja, tak. Nej, sugerør. Very nice. Au. Hun bider mig. Au. Sluk i dag. Vi bliver på strøm. Ups. Men cola, det er bare. Very nice. Very nice. Og så får man en kaffe latte. Kaffe latte. Med kakao.
Og det der er vores gaming setup. Der er lige Playstation. Og hans lorte Playstation. Minder meget. For helvede. Fuck med det. Det er bedre end din. Shit, I have no wonder. Hey alle sammen. Det var min første log. Håber I kunne lide den. Hvad hedder det? Ja, jeg har noget at sige til dine seere. Undskyld for det lille cut. Det her det er slutningen af videoen. Vi er lige i gang med at lægge Farming episode 2 Ja, på DK Dude. på DK Dudes kanal. Det er fucking svin, der sidder lige derovre. Men vi slutter af her. I will be back. Trust me. I'm the doctor.